Danmark har altid løftet sig ud af kriser gennem uddannelse. Og derfor er det en katastrofe, at uddannelsesniveauet er gået i stå. Unge får ikke mere uddannelse end deres forældre længere. Og vi kan se det. Hver 5. elev forlader folkeskolen uden at kunne de grundlæggende kompetencer i dansk og matematik, og de har rigtig svært ved at gennemføre en ungdomsuddannelse. Mere end 8.000 unge mangler en praktikplads og kan ikke gøre deres erhvervsfaglige uddannelse færdig. Vi er nødt til at tænke i helt nye løsninger. Og det vi foreslår, det er, at alle unge skal have mindst 13 års uddannelse med en god folkeskole og en ungdomsuddannelse. Men det forudsætter også, at vi tænker folkeskolen helt anderledes, så alle får lyst til at lære mere. Lad os lave det, vi kalder en helhedsskole, hvor undervisning og leg og læring sker på kryds og tværs igennem hele dagen. Med mere idræt, obligatorisk lektiecafé, så man kan blive hjulpet på skolen af en lærer, uden at være afhængig af, om man har forældre, der kan hjælpe en derhjemme. Lad os give en uddannelsesgaranti til de unge, der vælger erhvervsuddannelsesvejen. De skal vide, at de kan blive fuldt udlærte som håndværker, også med en skolepraktik, selvom der er krise i virksomhederne. Og så foreslår vi en helt ny ungdomsuddannelse, flexuddannelsen, til de unge, der ikke kan gå den lige vej igennem uddannelse efter folkeskolen. Men de skal også have en chance. Det har vi brug for, at alle unge de får så meget uddannelse som muligt. Det har det danske samfund brug for, og vi har ikke råd til at lade være.